Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg er på vej ud af døren, og det er jeg, fordi der er sommer. Vi er blevet sommerfyret fra firmaet, og der er simpelthen sommerfest, afskedsfest, sammenkomst. Så jeg tager simpelthen og fiser afsted nu. Så må vi se, hvordan det kommer til at forløbe, fordi jeg har ingen idé om det. Hvis der er nogen, der står og siger, du skal stikke op til det her, så må jeg nok hellere være. Men indtil da, der er nogen, der siger det, så kører vi bare på. Så har jeg lige fået parkeret herovre blandt alle hans andre busser, så håber jeg, at jeg har parkeret det rigtige sted. Det er aldrig til at vide, om det er det rigtige sted. Men jeg tænker, at det gør det muligt for folk at komme forbi her. For ellers så parkerer jeg jo i dobbelt. Og det har han sagt, det må man ikke. Og jeg ved ikke, om ham landmanden dernede, han skal bruge sin, om han skal bruge sin port. Så nej, jeg tænker, det er da det jo på stedet, jeg parkerer. Så vil jeg lige ind og så smide nogle ting, så der er styr på det. Og så vender jeg straks tilbage. Jeg skulle gerne samles op herovre. Kørte over på pladsen for at aflevere bussen. Jeg har gjort rent hele formiddagen. Så tænker jeg faktisk, at det er på tide, at vi lige fejrer det. Med en drik og en røg. Hej alle! Hvad så? Er det godt? Er du klar? Ja. Skal jeg hjælpe med at spære, eller? Nej, jeg kan godt selv bedre. Skal jeg åbne bagagerummet, så? Kan du det derfra, eller? Nej. Nej, hvad fanden er det for ufancy? Sagde de ja begge to, så? Okay, jamen det var altid noget. Ingen drama. Rasmus, du skal bare med i bilen. Filmer det? Nå, min chauffør er kommet, så kan jeg lige så godt sige det sådan. Allan! Så må vi nok have lidt til at komme afsted. Skal vi ud og handle? Skal vi ud og handle? Jamen Tina, hun mener, vi er isterninger nok. Jeg mener, vi går ikke ned på isterninger. Man skal ikke gå ned på isterninger. Og du er vant til en Renault. Du har ikke så høj overkrop, som jeg har. Nej. Hvor kæft, jeg får ondt i hovedet, hver gang jeg går ind. Nå. Hvad så? Står en top, så er der sgu en kop eller hvad? Han har kopholder i bilen. Den lige går grå. Og en stor kophold om bagved. Det siges, man ikke skal gå ned på is til en festivitas. Så vi er på jagt efter isterninger lige i øjeblikket. Og konen mener, at de har rigelige, og herren mener, at de ikke har nok. Så vi er ude i jagt. Og vi har allerede været i en købmand, og der er udsolgt på grund af de her kære studenter, der er blevet færdiggjort. Købmand nummer to. Så satser vi ellers, så må vi bare krydse fingre for, at det strækker tilstrækkeligt. Ellers må fryseren lave et eller andet. Ja. Der er gevinst, mand! Det lykkes ham at få is i den lokale butik. Det er for blære. Han kan bare det med det der pjat der. Hvor blev Louise af? Nå. Ja, hun skal være Red Bull. Nå, hun skal være Red Bull. Nå, okay, hun skal virkelig holde sig i gang. Ja. Hun skal være bedste. Hun skal være hvad? Bedste. Nej, what? Det er jo slet ikke det, jeg vil. Jeg vil faktisk bare sige, Cabo har været der. Vi har fået noget drik. Vi har siddet snart og hygget. Vi er ved at lave noget mad. Han er i gang med noget. Det kan vi da gå over og se. Vi kan da gå over og se, at han er ved at lave noget lækker steg herovre. Überfyrsten, hun åbner lige. Ah, hvad siger jeg så? Det ser fandme. Det ser faktisk bare helt godt ud. Svin på grillen. Ja. Se, det er værkstedsfyreren her. Skynd dig løb. Skynd dig løb. Vi kommer efter. Har du nogle nyheder til os? Og så herude, det var Überfyrsten. Og så har vi resten af bordet samlet her. Ja. Penge med alle sammen. Hey, skål, skib er med. Selv chefen, han sidder derude. Det er lige godt grov. Man kan ikke engang holde en fest, uden han kommer. Han er, vil altid være midtpunktet af en eller anden årsag. Er du nu forbi igen? Yes. Jeg møver mig rundt her i det køkken. Jeg hører slet ikke til herude. Jeg kan ikke lave mad. Samtidig kan man godt tro, at vi bare spiser. Det er godt. Der er nogen, der gør med hvor. Det er så meget med. Man tror, vi spiser. Det gør vi også. Vi drikker altså også, men der er ikke så meget video af drikningen, fordi det er ikke så godt på det er ikke, nej. Og det er ikke en reklame for Heineken, men han synes, den smager godt. Det er billigt. Det var godt, kom. Ja, det var godt. Det sidste, det blev med 3. Så bare 3, du. Men. Yeah, baby. Velkommen til. Yeah!
Og vi får noget at spise, endelig langt om længe. Yes. Og vi er langt fra, faden er langt fra halvt tomme. Og vi ser fodbold. Den siger 4-0. Altså 4 til Danmark, 0 til modstanderen. Jeg kan ikke finde ud af, hvad modstanderen er. Det er også lige meget. Og prøv lige at se pulsebordet. Frikadeller. Dejlig steg. God mand. Mad for mere mad. Man skulle have været her. Det smager rigtig godt. Se, Jens sidder og leger med sin mobiltelefon. Det var Jens. Han leger med sin mobiltelefon. Kokken får noget at spise. Skål! Skål! Skal I være med? Og ellers så går det nok alt sammen i sidste ende. Lærke. Lærke, hvad laver du? Hvad? Allan, hvad? Prøv lige at tage Molse. Prøv lige at tage Molse. Hvorfor det? Hvorfor det? Fordi hun har noget på det ene øje. Ja. Fordi hun har noget på det ene øje. Nå. Derfor. Vi er færdige med at spise. Det smagte godt. Det var dejligt. Smagte godt? Ja, det smagte skide godt. Det smagte skide godt. Sådan. Super. Vi fik lige en like fra mekanikeren om, at det smagte godt. Så det er, som det skal være. Oha. Dorte går til faden endnu en gang. Yeah, baby. Det er så godt. Nam, nam, nam. Lille mor i køkkenet. Lille mor går rent. Nej, ikke mere på TV nu. Og hvad så? Det er vores mekaniker. Han larmer rigtig meget, når jeg ikke larmer. Motormund. Nå. Brian, han er generelt faktisk et behageligt menneske. Ja, det er helt sikkert. Det er vi enige om. Ja. Og vi har ikke meget døje med ham. Nej, vi ser ham aldrig. Det er derfor. Han kan godt være lidt pågående, når der er nogen, der er sådan. Ja. Men et langt hen ad vejen. Så er vi enige. Ham kan vi godt beholde. Ja, det kan vi godt. Så close. Ja. Ja, men vi så er der ham og Jens Rasmus, der sidder der ved siden af. Han holder altid ude på landet vej, når han holder pause. Ham har vi meget døje med. Og Jens Rasmus og hans brænser. Han holder altid pause. Og ved du hvad? Hør efter, det kan han heller ikke. Nej, han er en god mand. Ja, langt hen ad vejen, bare han bliver ude omkring. Så går det rigtig godt at køre lidt motorcykel. Ja. Så skal det sgu nok gå. Og ikke alt for mange nedslidt bremser. Nej. Nej, jern og jern. Det går vi ikke ind på. Ja, ikke den rette at spørge, for jeg er aldrig til stede. Det er fordi, jeg smeder, mens jeg er med jern. Ellers kan Leila bare holde kæft. Så er der hende der, Leila. Nu skal I lige se her. De her to personer her, de har stået her og holdt en tale i snart et kvarter. Og de har stået med den samme genstand i det her kvarter. Og vi har bringt en skål, og vi har skålt og sagt en masse. Og de har sagt en masse, men de har ikke drukket endnu. Så vi er sådan lidt målløse over, hvornår skal vi egentlig drikke? Det er vi endnu ikke kommet til endnu. Vi venter stadigvæk meget spændt på det her skål. Men der er vi ikke kommet til. Så de fortsætter kluder og pluder og snakker hyggeligt. Det er mega sejt. Godt gået. Det liker vi lige inde på facen der, fordi det er sgu alligevel lidt respektfuldt at kan holde så længe og alligevel være tørstig, ikke? Eller også har de fået tilstrækkeligt nok alkohol, og så synes det her, det er bare sjov og spas og hyggeligt. Jeg ved det ikke. Men det er bare sjovt, gentleman. Jeg har også den bedste bus. Men jeg kan høre de sjove ting en gang imellem. Det er godt lys. Nu bliver det så. Vi siger ham, det er godt lys. Men Julia må slet ikke få fyrt. Ja. Det har jeg sagt til Louise en enkelt gang. Som I nok kan se, de snakker stadigvæk. Vi bliver aldrig færdige. Jeg tror, vi forventer den her skink en gang i aften omkring 22-tiden. Det er en halv time nu. Lad os se, hvad der sker. Efter jeg yderligere havde nævnt, at de har taget lang tid om det, så de faktisk stoppet kort tid efter, jeg havde sat kameraet ned. Så den er 21.35 nu. Det var ikke en særlig lang tale. Og det var det faktisk. Og en ualmindelig lang tale. Men den havde en ende. Yeah. Hurra for det. Jeg blev alene. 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 Jeg blev alene.
damer og herrer, vi har en gammel mand, der gerne vil sige noget. Ja, så lader han da for helvede sige noget, hvis han kan. Er du klar? Er du klar? Jeg må godt lide noget i dag. Er du klar? Nej. Jeg prøver virkelig at lade være med at afbryde den her gang. Okay, godt. Men Jens, han var rigtig uhøflig. Jeg vil nok sige med det der, du har... Og Jens, han laver både tunge ansigter og alt muligt. Oh. Men det får I ikke med på den her video. Vi tager lige begge mand. Jeg har smørt i dag lader det til, at jeg bliver leveret hjem, uden at blive skadet, inden jeg kommer ind af min fordør. Det er så ikke sikkert. Det sætter jeg pris på. Den tager vi i morgen, 1-7. Ja. Du er ikke gået ind for din dør. Men i det mindste, men hendes og manden har stadigvæk kasket på, ja, så han kan faktisk godt komme helt hjem. Og vi er, fordi sidste gang fik han hul i panden, og det var noget værre noget. Han kyssede trappen alt for hårdt. Hold nu, kæft for helvede. Du er... Halv batteri. Det skal nok gå. Jeg ved ikke, hvad der gav med posen. Han blev ved med at snakke om hjerter. Lad os lige se, hvor mange procent er der tilbage der. Det kan jeg ikke engang se. Jeg er for fuld. Er der nogen, der har noget olie? Er der nogen, der har noget olie til at smøre min is? Fordi så vil jeg... Skal vi lige kærtegne den is der for satan, den er så gur. Ja. Det er en gur is. Han er lidt misundelig på min ise. Ise. Ise, fisse. Ja, jeg ved godt, hvad det rimer på for helvede. Men det må man sgu ikke sige på offentlig tv eller noget. Men Jens har masser af jokes af den samme kaliber. Altså, alt det ise, han kan rime på, det fatter I slet ikke. Altså, det er simpelthen helt vildt. Så det siger vi ikke her. Min kære mekaniker. Det har han der sørget for, at tingene de bare spiller og kører derude. Kan du filme baglen? Kan jeg filme baglen, hvis du kan tro? Hvis du kan sige, schwab med snisne, og sige noget på dansk baglen, så tager jeg respekt af den af for det. Værsgo. Baglands. Jamen der er den der, kan du huske? Nej, det ved jeg ikke, om du kan huske. Der var en børneteam, hvor forlands og baglands, de var oppe på månen. Det var helt vildt skægt. Gunøft. Ja, nemlig. Ja. Hold kæft, det var skægt. Ej, jeg bander. Det var sikkert Bamse, han var til. Ja, lige præcis. Og han tog PR47 og fløj op på månen. Og så mødte han baglands og forlands, og de bakte brød. Og Luna. Nej, Luna, det var hun lidt på jorden. Hun lidt på jorden. Ja, men i sit telt. Hun var sød. Hun var rigtig, rigtig sød. Ja. Hvad lægger du i det? Ikke noget. Nå. Jeg synes bare... Jeg lægger aldrig noget. Jeg lægger der ingenting. Jeg lægger der sådan ligesom, at jeg er bare 0. Nej, jeg holder det første tiderne. De har jo altid været... Stifttiderne. Ja, stifttiderne, de er rigtig gode. Ja. Men bortset fra det... Ja. Det er det vores mekaniker. Han er rigtig, rigtig dygtig. Han må gerne møde mig. Så det må vi heller forstå. Sådan. Ja. Det må vi heller forstå, så han ligesom en kan komme til. Nå, okay, en gang til. Det er en ommer. Han var ikke glad. Ja, det var en ommer. Det er da skægt. Det kilder helt vildt i facen. Tøser, hvorfor fanden er I ikke? Tøser, hvorfor er I ikke vilde med sådan noget skæg i facen? Det kan jeg ikke forstå. Det må da kilde helt vildt i skæv. Jeg havde sådan... Det sagde du ikke højt bredt. Jo, det gjorde faktisk. Nu har jeg da... Skridtøjet! Jamen, jeg troede jo, at du synes... Lars, du skal kigge på kameraet, mens du snakker. Jamen, jeg troede jo, det tændte dig, at jeg havde sådan et... Nej, det gør det også et eller andet sted. Det kilder sjovt, ikke også? Men jeg ved med, at din kone, hun er endnu vildere med det. Jeg siger det bare. Ingen kommentarer. Så derfor så er vi enige om, at hun er meget vildere med det. Hun kan lide det, ja, det kan hun. Hun skal give det, ja, hun skal. Han tøver lidt, men det mener han bare slet ikke. Det er bare noget, han siger for at få venner. Hvad siger du, Poulsen? Jeg siger bare, Brian. Du har røde ører. Jeg vil gerne lige have lov at pointere det her. Han har siddet i en forkert vinkel hele aften og konstateret, at jeg har røde ører. Hvorfor? På grund af det derovre, så har jeg haft røde ører hele aften. Det er det eneste, manden har på mig. Det eneste! Og det er helt ved siden af, jeg har ikke røde ører. De er mega røde. Nej, de er ikke røde. De er mega hvide, varme. De er helt vildt herlige. De er dejlige. Vi kan lide dem. De er ligesom de skal være. De bliver alle anderledes. Og hurra for det. Hurra for det. Tina, der er ikke nogen, der skal hjælpe dig overhovedet. Jo. Der er ikke nogen, der skal hjælpe ham derovre. Det kan jeg godt sige. Han skal ikke hjælpes overhovedet. Det har han ikke brug for. Han er en stor voksen mand, der kan klare sig selv. Og derfor, han er sådan.
Kisse, misse, for meget af det der hånd der. Fisse, fisse, fisse. Nej, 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 nu går Jens i selvsving. Det er Jens. Jens går i selvsving. Misse, jeg siger dansen. Hvad siger det her bare? Der er ikke særlig meget batteri tilbage, og der sidder en pipfugle deroppe og piber helt vildt. Den er mega træls. Sådan en Lotte, eller sådan en slem, slem pipfugle. Hun er gået i gang med at tømme flasker. Eller nej, det er hun faktisk ikke engang. Hun tager bare og putter dem ned i posen. Jeg planer om, at vi skulle tømme flaskerne, og så skulle vi gøre noget ved det. Og vi er de to sidste, der er tilbage. Alle andre går i seng. Alle andre er kørt hjem. Næste år, så har du bare at komme. Husk det. Fordi det her, det er buschaufførernes aller ypperste top professionelle øjeblik. Det er sommerfesten. Der er blevet lyst igen også. P.S. Der er blevet lyst. Jeg vidste det faktisk slet ikke. Det er der faktisk også. Der er blevet lyst. Fedt, lad os holde en fest. Nå nej, nej, vi skal i seng nu. Okay, godnat. Vi er kun mig og Tine tilbage efter en herlig fest. Hvad der står derinde, det vil jeg slet ikke bryde mit hoved med, fordi det går ondt. Vi har fået ryddet op. Det ser ikke så farligt ud længere, som det har gjort. Det har været en rigtig god aften. Ikke også, Tine? Ja. Det har det. Sådan der, vi har fået ryddet hele bordet, vi har fået det gjort rigtig, rigtig pænt og her omkring, og så har jeg lige min sodavand tilbage, og så har jeg også lige nogle saltstænger tilbage. Og når de er så også væk, så er jeg også gået væk. Ja, noget. Det lød i hvert fald godt, og det er helt sikkert forkert. Højst sandsynligt den anden vej omkring, så vil jeg lov at sige, det var rigtig hyggelig aften. Det var god mad. Det var god drikke, det var god hygge, og fantastiske mennesker. Og det har bare været rigtig, rigtig dejligt at være her. Han lige kom og gav mig en lille møsser, og det var rigtig hyggeligt. Men det er sådan Lars han er, og det er sådan jeg er, og det er rigtig hyggeligt. Og alkohol den gør mange ting, og den gør også det, at man er ikke helt normal og natural, og det er fint. Jeg har sagt til vores værtinde, at jeg gerne vil hentes. Hun er telefoneret til en fyr, og han kommer og henter mig. Og så når vores chauffør han kommer... Hvad vil du gerne sige, frøken? Hvad? Kører Allan? Nej, min lille Allan, han kører mig hjem. Jeg troede, at jeg skulle ind og lige møsse ham farvel, men det skal jeg slet ikke. Så Allan, når en gang lige får øjnene og basseren, så kører han mig simpelthen hjem. Så bliver brormand fri for det. Og det plejer at være brormand, der står for det der med at køre hjem. Men det gør han ikke i dag. Så det er så godt. Det er så godt. Åh, det er så herligt. Jeg blev lovet broderen. Men jeg fik Allan. Det er meget godere. Godt, Allan. Ja, det er så. Og du har sådan en fin stridthår. Nå, det er så fint. Godmorgen, hår. Ja. Det hedder det, hvis der er på DR2. Nå, for at se på det. Så er vi på vej hjem. Hurra! Så vi sætter jer lige ned her, og så tager vi lige en timelap. Er det to meget træt? Bare sæt det gamle her. Skal du lige huske at sætte den der madpakke på køen? Ja, men det har jeg gjort. Stort set gjort. Hvorfor? Fordi den er allerede på isterninger. Jeg skal da vist, den er gylp. Fe! Chaufføren han forlader os. Det var Allan. Jeg giver ham lige en krammer, fordi det skal vi sgu gøre. Tak for aftenen. Han er en dejlig fyr, vi kan godt lide ham. Tusind tak, fordi du kører mig hjem, Allan. Jeg hjælper dig med at lukke smækken. Ja, jeg tror godt, det er klar. Okay. Han er optimistisk. Han tager den selv. Ja, han tog sgu ind for holdet, det gør han. Han er så dejlig. Tusind tak for i aften, Allan. Så vinker vi til Allan. Det er ved, så vi kommer biffen på tid. Det skal vi. I biffen en yes. Så godt. I lige måde, ven. Hold om munter. Der er kørt Allan. Jeg går ind og sover.
Jeg finder lige klistermærke til jer. Eller en standard lukning. Og så siger vi tusind tak for i aften. Og så siger vi, det var herligt, I gad at være her. Tusind tak for i aften. Mit navn er Brian. Det er den danske brumbasse. Hold dem flyvende. Åh, fuld mennesker, de er forfærdelige. Nå, så værsgo, folkens. Værsgo. Nære billede af en brumbasse. Ej, jeg er fuld, mand. Det er helt vildt.